Nå, jeg fik jo købt en ny jogger. Altså noget fedt noget. Jeg får malet fælden. Altså noget. Fedt noget. For jeg lavede en masse på den. Problemet er bare, jeg filmede en lille smule af det. Og lidt af, hvor jeg, hvad, når jeg skifter bremsebakker og fortæller lidt om, hvad jeg har lavet på den. Altså noget. Jeg har egentlig fået glemt at filme noget af, fordi det har været lidt af et projekt, jeg har lavet med den. Men jeg har nogle billeder, og jeg har nogle små videoer, og så tænker jeg, at jeg forklarer lidt ind i det, hvordan det er, at jeg får gjort. Jeg har nogle billeder af, hvor jeg maler fælden og alt sådan noget, så nogle videoer. Så jeg tænker, at I får den over der, så I må nyde det. Nå, så er vi klar igen. Men jeg er. Jeg kommer til at købe en med. Jeg har lavet en masse på en indtil videre. Jeg med at foregøre for den. Det er ikke den bedste, der kom til nogle hak i det. Men det er inde bagved, det er jo noget lorte maling, så det her det er opløsende. Sådan det er jo. Med bremseklipperne, det der det er jo blå, det er jo ikke så meget pænt. Hele ledningsnettet der er blevet lavet på den. Skilt den derovre ad i alle skjolden, så jeg kunne se, hvordan det var lavet. Få lavet det meste. Få vandpolerer på blokken. Jeg har lavet på brænder med en. Det er fedt, for så er sådan nogen her på. Nu er jeg skaffet over fra mit arbejde her. Jeg også i sport, det sad jeg på, men jeg satte et andet lidt på. Det andet, det var ikke så godt. På lige nu et stykke fik jeg med. Har jeg med i kik, så er det skjoldet. Forskærm og se bedre, hvad det er, sådan noget. Koblingsklokken er skæv, så jeg har bestilt ny. Uar remskiver, selvfølgelig. Og top performance var jo. Det er også top remskiver. Top performance remskiver. 128 mener jeg, eller 125. Jeg kan helt huske det. Har jeg bestilt ny blæsehjul, fordi det er knækket to steder. Det er knækket der og der. Krumtap er skiftet. Lejer. Simringen. Hele motoren er blevet lavet. Statoren er også blevet lavet. Det var blevet markedet sammen. Så det var ikke særlig godt. Skiftede alle lejerne i gearingen. Hvad er det her? Så der kommer lidt mere gang i, når den kommer til at gå lidt bedre. Fælden lige blev sendt til samme blæser. Der skal to nye dæk på. Det der og det der nede. Og det der. Ikke det øverste der, det skal på den her. Så det bliver fedt med to nye dæk. Så skal fælden lige skal males i. Nu har jeg lige den farve. Nå her i flowserende. Lige ved noget. Grøn eller sådan noget. Og flowserende grøn. Og så skal vi have skiftet bremsebakkeren. Det kommer I med til. Og så I går med i processen nu. Jeg har ikke helt fået filmet noget af, fordi det kan være lidt noget magtigt. Men jeg har fået lavet til lidt uger. Så fælden de har lige fået en besked om, at de nok kommer i løbet af dag eller hver dag morgen. Så dem skal også bag på det. Så I ryger lige med, når vi skifter bremsebakker. Så vi ses lige om 2 sekunder, når jeg er klar til det. Nå, så er vi klar til at få sat de her bremsebakker her på. De har mange gode dele til penge. Så den måde du får dem her af, det er at du tager ind under her. Rækker ud, sådan der. Så går den ud der, sætter lås. Det gør du også med den anden. Så falder de af. Det er meget smart. Det er lidt i originaler. Jeg ved ikke, om man kan se, der står hjemme her lige der. Så de er originaler. De er nok gået et par gange. Så har vi de nye remskiver her. Nej, det er remskiver. Remskiver. Og remskiver. Bakker dem. Dem sætter du i, fædrene, de sætter du i sådan her. Det er lige meget, om de vender ind af udlærende, de sætter der. Så det er mig jo. Det er hvad jeg vil sige. Så sætter du den i her også. Sådan
Sådan, man. Jeg kan mærke, hvad de tænker. Jeg valgte at holde mig for mig selv, da sommertid gik til vinter. Jeg kan ikke falde i søvn, for jeg kan mærke, hvad de tænker. Helt meget, hvad de siger til mig, der stadig ting, jeg ikke ændre. Jeg kan ikke falde i søvn, for jeg kan mærke, hvad de tænker. Så kan vi se her, at det er samlet. Det sidder sådan lidt for skudt til hinanden, eller hvad man kan sige. Det skal vi så have på. Det runde der, det skal på den der. Og det flade der, det skal på den her. Jeg lægger lige bakkeren her. Jeg har lige sådan noget specielt sæt. Det skal jeg have. Det er sådan noget her, det kan holde til varmen. Det sidder som pinse inden, det er ret smart. Det kan holde til 1200 grader. Så det er rigtig godt til bremser og sådan noget. Så det får lige nogle bremserens her. Herinde. Sådan, når jeg ser, at det begynder at bruge det her vildt. Så er det fint, ja. Så. Sådan der. Så tager vi fedt. Det skal på her. Så er det lige her. Sådan der. Så kommer vist lige rigeligt sammen. Hvis det skal ikke på bakken, så bremser det lidt piv. Og så. Ja. Det var lidt fedt. Det er bare godt med at få herpå. Fordi det gør, at de glider, og, ja, de glider bedre, og de ikke sætter sig fast i sådan noget. Så det her peger godt, det er, at jeg sætter den øverste. Den øverste sætter vi på her. Slider den ind over. Trækker den her ned ind over. Sådan her. Og så, når vi er indover, så tager vi her og peger og sådan her. Så skal vi bare slække den her ned ind. Ja, og de er meget stramme på nogle sider her. Det er simpelthen, at det er sådan en arm her. Nu tager jeg lige for bolden hen og tager den her. Så. Det er lidt svært det her, men det er... Nå, men jeg kommer lige tilbage, når hvad det hedder. Jeg har fået sat dem på, det er lidt svært. Sådan der. Fik jeg sat dem på. I kan se her. Det går godt. Så. Nu er det. Så vi får skiftet det, så skal vi egentlig bare vente på de fælde, at døren kommer tilbage, så vi kan komme videre med det projekt her. Nå, så har jeg lige fået set nogle billeder, nogle før og efter billeder og alt sådan noget. Det håber jeg, at I nød, eller hvad man kan sige. Og jeg vil sige tak, fordi I så med, og så må jeg undskylde, at jeg ikke har fået filmet det hele, men jeg har haft lidt svært ved det. Men jeg håber, at I nød det, I fik at se.